Who is the best? Blinde køler med bedst. Mit navn er Jakob Holm, og er du træt af at have beskidte skjorter, for lidt hår og være overvægtig, har du ingen venner for store fødder, så skal du prøve Blinde køler med fest. Jeg har for store fødder. Jeg ser, hvor fesen det er, når man har kort hår. Og min skjorte er også beskidt. Mine venner, de sagde, at man kunne klare det hele med bløde køler med fest. Men jeg troede ikke på dem. Det er mit nye hår, og jeg har ikke nogen skjorte på længere. Og mine fødder er blevet meget mindre. Jeg vil takke mine venner for at informere mig om Blinde køler med fest. Så du det? Så du for øjnene af dig, hvordan Blinde køler med fest forvandlede denne svenske lille mand til den her headbanging superstar? Det kan blive dig i dag, og hvis du bestiller lige nu, får du Blinde køler med fest Party Edition. Ja, du har Blinde køler med fest. Og hvis du bestiller med dankort, får du Blinde køler med fest Party Edition. Blinde køler med fest og Blinde køler med fest Party Edition er registreret varemærker og må derfor aldrig nogensinde kopieres. Festen sælges separat. Who is the best? Blinde køler med bedst.